Hej alle sammen. Her der har vi vores vandtætte rygsæk i to størrelser. Her der er den, der er på 35 liter, som har været på markedet et stykke tid. Og her ved siden af, der har vi den, der er på 20 liter, som kommer til september i år, altså 2023. Den er i princip magen til den anden, bare mindre og en lille smule smallere, sådan så den sidder bedre på ryggen af især kystfiskere. Så den ikke generer på ryggen, når man vader og kaster samtidig. Den er en ægte vandtæt rygsæk. Altså, der er trykudligner på for at lukke luft ud, hvis man har behov for det. Man kan kende dem ved, at der er ikke nogen syninger nogen steder. De her de er simpelthen de svejser sammen i alle samlinger. Så den er fuldstændig vandtæt. Det er sådan en roll-top model. Og her ved spændet her på bagsiden her, der sidder der en D-ring. Sådan, så du har et sted at fastgøre dit net, hvis du bruger net, sådan, så den kan sidde udenpå til, så du får fat i det. Hvis vi kigger på bagsiden, på alle remmene, så er der virkelig mange muligheder for at justere, sådan, så den kan passe din krop, uanset hvor stor eller hvordan du er skabt. For det er vigtigt, at den sidder rigtigt, især når du vadefisker og kaster samtidig. Så der er masser af muligheder for at justere den, så den sidder så godt som muligt. Og så har vi i begge sider har vi faktisk en holder til et stamrør. Og det er egentlig ikke fordi vi synes, at du skal lide en trollingbåd derude med sten og stikken ud alle steder. Nej, det mere tanken er nu mere, at nogen er højrehåndet, og hvis man er højrehåndet, så synes man nok, det er rarest at have stammen stikken op i venstre side, og med, hvis man kaster med venstre hånd, stammen stikken op i den højre side, så den ikke influerer i kastet, at man rammer den med stammen. Og så kan man jo så vælge bagefter at klippe den, eller de stropper af, som man ikke bruger, hvis man synes, der er sat for mange stropper på. Men alt i alt en virkelig, virkelig fed og virkelig vandtæt taske, som selvfølgelig kan bruges til andet end løsfiskeri, men de er nu tænkt til, når vi er ude ved vandet. Hej med jer.